Denne her pastaret er inspireret af svensk pølseret lavet med pasta, og så i stedet for paprika, så bruger jeg karry. Det er en rigtig lækker og nem ret, hvis man har lidt travlt i hverdagen, og den smager skønt med en frisk salat til. Lad os komme i gang. Smør i en sautépande eller i en gryde. Så tilføjer jeg pølser, jeg har skåret ud, og løg. Og det er bare at stege, indtil løgene de er glasklare, og pølserne har fået lidt farve. Så drysser jeg alt mit mel og min karry i, og så får jeg lige bagt det af i mixet i et minuts tid. Det fremhæver karrysmagen, og det fjerner smagen af mel. Så i med koncentreret tomatpuré eller tomatpasta, og lige få stegt det med os. Og herefter så tilføjer jeg fløde og mælk, og det er bare rørt sammen, og jeg kommer lige lidt ad gangen for at røre det i, tilføjer mere, rører det i, og sådan fortsætter indtil det hele er kommet i. Når alt er i, så er det bare at få mixet op og simre, så det tykner godt. Og herefter, så er det at få smagt den her sovs til med peber og godt med salt. Den kan trække en del salt. Når den smager godt til, og når sovsen den er tyknet, så er det bare at komme pastaen i. Når pastaen er rørt i, og jeg lever livet lidt farligt her, det er måske bedre med en lidt større gryde end en sautépande. Men for at vende pastaen i, og når den er vendt i, så er retten klar til servering. Og jeg synes klart, at pastaretter med sovs er bedst serveret med det samme, så den er så creme som muligt. Jeg kan godt lide at servere retten med lidt frisk persille på toppen, for at give retten en smule farve, men også fordi persille smager skønt. Jeg håber, vi prøver retten, og så håber jeg, at den hitter hjemme hos jer. Jeg elsker bare, hvor nem retten er, den er at lave, og hvor hurtig den er at lave. Og ja, jeg synes i hvert fald, at den smager skønt.